Hej Kevin. Er det igennem Switch Online, du spiller Clash Vienna? Nej, det er Clash Vienna Anniversary Collection. Så, hey, by the way, har I lyst til at se, at få nogle spil, jeg har liggende på? Bare for sjov skyld. Clash Vienna Anniversary Collection. Bug Fables, det har jeg lige fået fysisk fra Limited Run. Cuphead, livestreamet af sidst. Resident Evil fik jeg af Jacob. I spil, der var så billigt, det der Sticky in Chucky Trumple, eller hvad det hedder. Det var så billige penge, at jeg ikke kunne lade være med at købe det. Jeg tror, jeg gav 30 kroner for det. Så har vi Resident Evil Zero, Eastward, fantastisk spil. Har snakket om det. I burde spille det. Pokémon Legends spillede meget kort. Mario Kart 8 Deluxe, Fragment, et dansk udviklet spil. Kan også varmt anbefales. Jeg har ikke spillet mere end en time, men det var virkelig, virkelig godt. Legend of Mana, Ni no Kuni 2, Tales of Vesperia, mit yndlings Xbox 360-spil. Elskede det. Inside, okay. Jeg spillede Inside sidste år. For første gang. Prøv Inside, det er så godt. Det kan klares på en aften, 2-3 timer eller sådan noget der. Så fantastisk et spil, og man kan analysere meget på det bagefter. Hvis I ikke har spillet Inside, køb det. Det er tit på tilbud, men jeg vil faktisk våge påstå, at det faktisk også er til... Det er også pengene værd fuld pris. Spil, jeg håber, kom igennem senere. Nyt Zelda... Jack, han skriver, spil, jeg håber, kommer senere. Nyt Zelda-spil Odyssey 2, eller bare et nyt Mario-spil, Metroid og et nyt Donkey Kong-spil. Ja, det er også nogle gode titler. Altså, nogle gode maskotter. Nogle gange, og det, du skal virkelig ikke misforstå det, jeg siger lige nu, Jack, fordi Michael inden for Nintendo Talk, han vil også meget gerne have de der klassiske spil. Nogle gange kan jeg godt blive lidt ærgerlig over, når jeg egentlig hører folk, de meget ønsker Mario, Donkey Kong og Zelda, de der trofaste Nintendo-maskotter, og jeg kan godt forstå det, og det er heller ikke, fordi det skal lyde forkert, men jeg vil ønske og håbe, at mange af at jer, der faktisk også siger det, I faktisk måske også prøvet at undersøge biblioteket ud over det, fordi der er så mange fantastiske, altså det er jo det, der er så fantastisk med Nintendo. De har de der faste maskotter, der bare banger fuldstændig, men der er så mange hidden gems. Så mange hidden gems, det er helt sindssygt. For eksempel som Inside, altså koster, når det er på tilbud, 15 kroner, og det er et af de bedste spiloplevelser, jeg havde inden på 3 timer hver spil. Ikke? Så indie-verdenen, det er bare magisk for mig. Nå, Tim skriver, nej, jeg mener, du vil komme forbi mit job på grund af din overhyping. No. Max skriver, begge controllers har indbygget accelerometer. Undskyld, hvis jeg udtalte det forkert. Så det burde være lige så præcist. Okay. Men jeg synes bare, ofte Joy-Cons ender med at være mindre pålidelige. Og jeg kunne også mærke det på Switch Sports. Okay, det var en skam. Jeg troede faktisk, at det skyldtes, at der ikke var nogen sensor, men jeg kan så høre, det ikke er det. Hvordan er Stitchy? Det har jeg kigget på. Altså, jeg vil sige, at forestil dig en meget nem udgave af... Det er tarveligt at sammenligne det med Donkey Kong. Tropical Freeze, det er det ikke. Det er et meget simpelt platformer, med meget hyggelig grafik. Meget, meget nemt. Det er et spil, du lige kan sætte dig og spille i 2 timer. Det er ikke dårligt. Det fejler ikke noget spillet. Controllen er også fint nok. Det er tilfredsstillende at bungee jump oven på de forskellige onde. Og level designet er egentlig også fint nok. Det er bare meget, meget nemt. Du kommer ikke til at opleve noget nyt i det. Du skal ikke regne med, at du går derfra og tænker, åh, det var en ny spiloplevelse. Hvis du bare gerne vil have sådan 2 timers hyggeligt spil, så køb det. Især fordi det ofte er på tilbud. Jeg ender med at slå til der. Kjell skriver, fedt, kan se, du har spillet en masse spil siden Pokémon Arceus kom ud. Har du gennemspillet det, eller holder du pause? Jeg kun spillet det første dag, eller spillet det første dag og anden dag. Det er et godt spil, Kevin, men Pokémon, det fanger mig desværre bare ikke. Der er et eller andet ved universet, der ikke rammer mig. Pokémon Colors, forfærdeligt spil. Grandia Collection, endte jeg med at købe fysisk. Det er nok det fysiske spil, som der ikke er en collector, jeg har givet allerflest penge for. Jeg tror, jeg endte med at give omkring 650 kroner for det. Hej Mohammed. Hvor langt har du spillet i X? Xenoblade X, jeg er cirka halvvejs, tror jeg. Jeg er omkring 30
lidt under 30 timer. Men jeg er begyndt at skrive på mit manuskript nu, og jeg begynder så småt ind. Jeg er kommet 2 sider ind. Jeg har på fornemmelsen, det ender med at blive en 40 minutter lang review. Så der er et stykke tid endnu. Jeg må indrømme, jeg er positivt overrasket. Jeg troede, det ville blive lidt mere kritisk review. Men, ja. Men tilbage til Grandia. Fantastisk spil, vil jeg sige. Det er nok det, jeg har givet flest penge for inden for fysisk udgivelse af normal standard. Men virkelig, virkelig glad for det. Collection of Mana. Ja, jeg har den både. Ja, der er 2. Jeg har den både digitalt, burde jeg slet, og den fysiske version. Dark Souls Remaster, godt spil, men jeg er elendig til det. Shovel Knight, Pocket Dungeon, fantastisk spil. Lidt kort desværre, men virkelig, virkelig godt spil. Ja, jeg mener Sonic Colors. Hvad sagde jeg? Pokémon Colors? Sorry, ja, Sonic Colors. Okay, damn, jeg er kun 6 timer inden. Dragon Ball Z, Kakarot, ikke lige noget for mig heller. Darksiders, det købte jeg, mens jeg havde stress. Hvor jeg tænkte, at det var åbenbart et hack and slash spil, jeg skulle spille i den periode. Det fungerede heller ikke. Spirillen, vil jeg faktisk sige, er et godt Donkey Kong Country Tropical Freeze klon i den børnede udgave. Faktisk utroligt godt level design. Meget kort, men det var faktisk et ret godt spil. Jeg blev meget overrasket. Så har vi Disney Classic Games, Aladdin and the Lion King. Death Store. Jeg var meget overrasket. Jeg havde meget høje forventninger til det spil, men det faldt ikke lige hak med mig. Jeg kunne ikke lige vinklen, man kiggede på. Men jeg hørte, at jeg skulle spille lidt videre. Det bliver bedre. Pokémon Shining Pearl. Shin Megami Tensei 5. Mit yndlingsspil fra sidste år. Moonlighter. Hvis I ikke har spillet Moonlighter, please do. Det er så dejligt et roguelike-spil. Virkelig, virkelig godt. Og der er sådan noget shop-simulator i det samtidig. Virkelig, virkelig fantastisk spil. Jeg har aldrig fået prøvet DLC'en, men det skulle også være ret godt. Sakuna Rise of Ruin. Skulle også være rigtig godt. Jeg har ikke fået spillet særlig meget. 2 timer eller sådan noget. Jeg fik en god pris på det. Men jeg har hørt, det skulle være godt. Tokyo Mirai Session, Fire Emblem Encore, ikke lige mig, det var lidt for lalleglad til min smag. Flynn, Son of Crimson, et godt spil, hvis I godt vil prøve et lidt a la Donkey Kong Country-spil igen, Mario Party, det kender I. Tetris Effect, årets store overraskelse for mig sidste år, fantastisk. Det var en oplevelse, og jeg er ikke den store Tetris-fan, men hold nu kæft, det var et fantastisk spil. Hvis I har en Switch OLED, please, altså jeg er ikke en, der spiller håndholdt normalt, men please, tag høretelefoner på og spil det håndholdt på jeres Switch OLED. I får en magisk oplevelse. Crosscode, fantastisk, fantastisk spil. Meget rørende historie, det fik mig til at græde. Jeg troede, det ville være Game of the Year for mig sidste år. Det blev det ikke, der kom for mange andre gode spil. Metroid Dread, elsker det. Jeg kan slet ikke vente. Det er så dejligt. Det er et fantastisk spil. Nummer 2 over Game of the Year for mig sidste år. Castlevania Advanced Collection. Hvis du godt kan lide Metroidvania, go for it. Jeg elsker det. ActRaiser. Jeg elskede det til Super Nintendo. Jeg ved ikke, om jeg var fan af den nye grafiske stil. Der var også nogle elementer, i, når man skulle bygge byen, jeg ikke helt connected med, desværre, som der var blevet lavet lidt om. Så jeg vil, hvis jeg har mulighed for det, spil det originale. WiiWare Get It Together. Det lavede vi faktisk en podcast om. Med Mark, som der også er i chatten. Nummer Heroes 3. Blaster Master Zero 3. Jeg har gennemført 1 og 2, og jeg har aldrig fået gennemført 3 nu. Vi skal tilbage til det, fordi de er virkelig gode spillene. Io the Clone. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvorfor jeg endte med at købe det, men det er jo et meget hyggeligt spil. Alex the Kid. Nok den laveste karakter, jeg nogensinde har givet til et spil. Jeg gav det 2 ud af 10. Det var... jeg har lavet en skriftlig anmeldelse på det. Jeg tror ikke, man kan finde det desværre mere, men det var årets sværeste spiloplevelse for mig sidste år. The Legend of Zelda, Skyward Sword, HD, Chris Tales. Utrolig lange loading-tider. Kommer man for sent, eller er det opvarmning? Vi er i gang, men jeg kommer lige til at komme ud på et sidespor. Vi hopper tilbage til Klasviener, men jeg vil bare lige snakke om min spil. Chris Tales. Utrolig flot artstyle, men meget lange loading-tider. Jeg har hørt, der er kommet en patch, der skulle gøre, at loading-tiderne blev lidt mindre hæftige. Sonic Mania, det bedste Sonic-spil, der findes. Så køb det. Hades, et af de bedste indie-spil, der findes. Fantastisk spil. Genial voice acting.
Det er et af de spil, hvor man nærmest ikke bliver irriteret, når man dør, fordi så kommer man tilbage til startpositionen og snakker med alle de andre. Det er så genialt et spil. Et spil, jeg stadig mangler at købe fysisk, jeg har det kun digitalt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har svært ved at give 300 kroner for det fysisk. Men jeg skal have det på et tidspunkt. Vi har 13 C'er med klokken 1 om natten, det er ret vildt. Alex the Kid var godt på Sega Masters. Jeg respekterer din holdning, Tim. Jeg er ikke enig. Jeg har aldrig kunne lide Alex the Kid. Jeg havde ham også dengang. Is 9. Et af de store skuffelser for mig sidste år, men det er også fordi, at Is 8 har et meget stort plads i mit hjerte. Jeg blev lidt ærgerlig over historien i Is 9 og omgivelserne. Det kan slet ikke måle sig med Is 8. Is 8 er så meget bedre spil. Ring Fit, et spil, jeg burde spille meget, meget mere. Utrolig godt. Også et spil, Julia er frisk på. Ender Lilies, hvis du godt kan lide melankolsk Metroidvania, så køb det. Meget fantastisk stemning. Og Hat in Time, lidt for buggy til min smag, men egentlig godt nok. Tide to Man Tiger, nostalgien spillede ind her, og fik mig til at slå til. Slay the Spire, please spil det. Please spil det. Så godt et spil. Hvis du godt kan lide strategi og kortbaseret spil, og jeg er engang til kortbaseret spil normalt, men Slay the Spire er virkelig, virkelig godt. Og lad jer ikke snyde den grafiske stil. Det ser ikke særlig godt ud, men det er lige meget. Det er fantastisk. Hver sin smag, siger Tim til Alex the Kid. Ja, det er rigtigt. Wonderboy 4. Hvis man køber det fysisk, så fik man også Mega Drive-udgaven, hvilket jeg tænkte, det må jeg have, og man får det kun med, hvis du køber Mega Drive ud, eller hvis du køber den fysiske udgave. Så det vil jeg anbefale, man gør. Selve spillet er ikke det bedste inden for Wonderboy-spillene. Legend of K fik det til 100 kroner over i Cool Shop, så jeg kunne ikke lade være. Okami importeret fra Japan af, inden Cool Shop fik det. Genialt spil. Bedre end Twilight Princess i min optik. Little Town Hero. Jeg vil mene, at det her spil, det er lidt... jeg synes, det har fået for mange hak i forhold til, hvordan det er. Jeg synes faktisk, det er bedre, end hvad folk anmelder os. Det har virkelig fået meget kritik, Little Town Hero. Jeg synes faktisk, det var okay. Dead Cells. Alle kender Dead Cells nærmest. Blasphemous, eller hvad fanden man udtaler det. Jeg ved, Mark han spiller det for tiden. Er ret begejstret for det. Det er virkelig også et godt spil. Meget smuk pixelgrafik. Jeg aner ikke, hvorfor jeg købte det her spil. Ingen idé. Heller ikke særlig godt spil, synes jeg. Resident Evil 4, mesterværk. Resident Evil 6, forfærdeligt. Is Origin, køb det. Genialt. New Pokémon Snap, godt. Celeste, tatovering. Hov, det er heroppe i kamera. Celeste, mit yndlingsindie-spil. Har du prøvet Monster Boy? Ja, det er et godt spil. The Ray Remastered. En af de første videoer, jeg nogensinde lavede. En anmeldelse på The Way Remastered. Meget, meget skønt spil. Spillet udkom, da mig og min ekskæreste, vi gik fra hinanden, og jeg tror, det satte nogle tanker i gang, da jeg spillede det her spil. Det ramte mig meget, meget, meget dybt. Jeg anbefaler at spille det. Ori, The Will of the Wisp. Nok en af de mest... Altså, Ori-serien er for mig nok en af de lidt mere overhypede Metroidvania-spil. Det er godt. Jeg tror bare, jeg synes, det har fået lidt for meget hype. Goldboy, jeg aner ikke rigtig, hvorfor jeg købte det. Jeg tror, jeg fik det til 5 kroner eller sådan noget der. Heller ikke nogen idé om, hvorfor jeg købte det, og jeg købte det til fuld pris. Jeg blev lidt skuffet, da jeg spillede det. Det var meget, meget mærkeligt. Jeg har collector-sættet på Pote. Jeg ved ikke helt, hvorfor, men det har jeg. Snipperclips. Fes. Jeg blev meget glad, da jeg så, det udkom. Jeg vil gerne have en fysisk udgave. Kunai, meget specielt med Metroidvania-spil. Hollow Knight. Den har jeg altså... Både digital, jeg har den som standard udgave, og nu har jeg den også som collector udgave. Jeg har 3 kopier af Hollow Knight. Balan Wonderworld. Hvad kan man sige? Verdens bedste spil. Det hjemsøger mig stadig, det spil. Det værste var, jeg har sagt til andre, at hvis der kom en collector udgave af Balan Wonderworld, så ville jeg købe det. Jeg har sådan et hade-elske forhold til Balan Wonderworld. Jeg hader det så meget, at jeg elsker det. Jeg vil aldrig nogensinde give slip på det. Crash Bandicoot 4. Nej, det var ikke mig. Jeg er ikke så vild med Crash. Hvis I godt kan lide Donkey Kong Country-spil, så køb Castle in the Wild Mask. Fantastisk spil. Bravely Default 2. Elsker det. Mange burde spille det. Især slutningen. Virkelig, virkelig god. Bowser's Fury. Genial.
Okay, det her Donut Country, det er county, eller county, hvordan man udtaler det. Det lyder virkelig mærkeligt, det her. Mark, hvis du stadig er med i chatten, du skal virkelig prøve det her spil. Det er meget, meget specielt. Det handler om, at du har et hul, der vokser sig større og større. Hullet vokser så større og større, jo flere ting du sluger. Og det er meget, meget afslappende og roligt spil, men det er bare sjovt. Du starter med, at hullet er lille, og så samler du små skraldespande op, og så bliver det større og større. Til sidst sluger du træer og huse og alt muligt. Det er meget, meget sjovt spil. Mark skriver, Balan Wonderworld er det bedst sælgende spil i Nintendo Talk. Ja, der er godt nok mange, der har købt det. Det værste er, at jeg har købt det 3 gange til mig selv, og så har jeg købt det til 2 andre, som havde gaver. Hvad kan du ikke lide Crash? Nej, det kan jeg faktisk ikke særlig godt, Jack. Slet ikke Crash 4. Der var et eller andet charme, der røg der. Jeg kunne egentlig meget godt lide Crash 2 og 3, dengang jeg var barn. Men jeg har genspillet dem efterfølgende. Der er et eller andet med Crash-karakteren, jeg synes, der provokerer mig. Hans attitude er irriterende, synes jeg. Panzer Dragoon, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg købte det. Jeg tror, det fik det til billig penge. Uninaki, lidt for deprimerende spil til min smag. Lyder lidt som Katamari. Ja, det er også meget let, meget ligesom det. Hvis du ikke har spillet det, Mark, det er ofte på tilbud, det der Donut Country. Jeg tror faktisk godt, du vil kunne lide det. Det er virkelig meget afslappende, meget afstressende og utrolig vanedannende. Man har ikke så lyst til at samle en ny verden, og der er faktisk også nogle puzzle-elementer i. Der er sådan en person, der lukker sig inde i en lade, og så skal du komme bagom. Du skal have personen ud fra laden, og så er det vigtigt, at du får hullet så stort, at du til sidst kan få ham ud af laden. Det er virkelig, virkelig sjovt. Det skriver jeg bag øret. Godt. Godt, Mark. Jeg tror godt, du kan lide det. Jack, I'm disappointed. Sorry. Sonic Forces. Forfærdeligt spil. Jeg kan ikke lide Sonic. Blue Fire. Godt spil, men desværre rigtig mange crash kom der, da jeg spillede det. Og det var ikke så godt. Det var ikke så godt til at gemme, så man skulle alligevel genspille ret mange ting. Jeg aner ikke, hvorfor jeg købte Toki. Billige penge. Også et lidt random køb, men egentlig meget godt det her spil. Jeg spillede det ikke så meget, men det var egentlig meget godt. Cadence of Hyrule. Fint nok. Købte fysisk. Pikmin 3 fik jeg også meget billigt. Jeg er ikke så meget til Pikmin-spil, men de er egentlig meget gode. Doom Eternal. Det irriterer mig, at der ikke er en fysisk udgave det, men jeg endte med at købe det digitalt. Jeg var meget nysgerrig for at spille det. Der var noget Metroid Prime elementer i, som der tiltalte mig. Jack skriver, men elsker Crash-serien. Fedt. Cyber Shadow. Please, spil det. Genial. Grindstone. Et af mit yndlingspuzzlespil til Nintendo Switch. Og det er meget sjovt, fordi nogle gange føler jeg lidt, at jeg taler Mark efter munden. Men det er fordi, at jeg havde den samme oplevelse med Grindstone, som Mark havde. Og i det hele taget med puzzlespil, de kommer meget op til juletid i vinterperioden. Og jeg hørte Mark, han sagde på et tidspunkt i Endcast, at han ofte syntes, at de her puzzlespil ramte i ens juleferie i den periode, hvor de passede perfekt, hvor man lige sad og spillede lidt. Og jeg er så enig. Jeg synes også, de rammer i den der periode. Og Grindstone giver mig bare flashback-minder til julen 2019 eller 20, eller hvornår det var. 2020, tror jeg, det udkom. Sindssygt skønt spil, og jeg endte med at klare det alle med fuld stjerner og hele svineriet. Jeg klarede det 100%. Man behøver ikke at klare det 100%, for der var ikke rigtig noget ekstra, der kom af det, men det var bare sådan et godt spil. Immortals Fenyx Rising, fint nok. Det der, det var så random spil, jeg aner ikke, hvorfor jeg købte det. Billige tilbud på Woodley Tree Adventures, ved ikke helt, hvorfor jeg købte den. Daddish er faktisk et ret hyggeligt spil. Jeg overvejer lidt at købe Daddish 2. Jeg ser ofte det på tilbud. Sådan en lille puzzlespil. Hyrule Warriors, nok det mest hadede spil inde på Incast. Og det var så sjovt. Dengang, hvor jeg hørte, de anmeldte det første gang. Jeg tror, det er første gang, jeg sådan har råbt af en podcast, imens jeg er ude på min arbejdsrute. Fordi, jo, jeg ved godt, frame rate'en er fucking dårlig, men jeg elsker seriøst Hyrule Warriors. Det var mit Game of the Year 2000, og hvad var det, 20, tror jeg, det var. Og nu vinder Mark så nok i frustration derhjemme, men jeg elskede det. Ja, frame rate'en er forfærdelig. Det giver jeg da ret i. Men jeg er mere klar, det 100%. Ret sindssygt. What? Ja, bagud med Grindstone, kan jeg godt høre. Åh, men det er så godt. Mark, det er så godt. Du har ikke klaret det 100%, vil jeg sige. Altså, der var 2 baner, der virkelig frustrerede mig, som jeg spillede mange, mange gange for at få det 100%. Og det, man får ud af det til sidst, det var ikke
noget, som man skal bare spille det igennem, fordi man synes, det er hyggeligt. Children of Mortar, et spil Søren anbefalede mig. Ikke et spil, jeg har fået spillet så meget, men det skulle være ret godt. Toki Tori 2. Meget hyggeligt puzzlespil. Det er perfekt. Vi skal have en... Det er perfekt, vi skal have en Age of Calamity deep dive indcast versus Nintendo Talk i dag. Det er så frisk på. Jeg kan huske, jeg skrev til din lille søster, hvor jeg... Det var inden jeg snakkede med dig og Niklas. Anna havde jeg været Facebook-venner med et stykke tid, og kendte hende også inden for den danske Nintendo Elite, og jeg kan huske, jeg skrev til Anna, hvad fanden sker der? Det var helt muligt. Det var meget sjovt. Jamen, det vil være sjovt, Mark. Trace of Mana. Remasterudgave. Jeg kan bedre lide originalen, men det er meget hyggeligt. Lidt for nemt. Aner ikke, hvorfor jeg købte det her. No More Heroes. Nostalgi, der spillede ind. Angry Video Game Nerd. Altså, det bliver man nødt til at have, hvis man så YouTube, der var knægt, ikke? Altså, hold kæft, hvor jeg har set meget Angry Video Game Nerd. Et spil, du kan gennemføre på en halv time, men meget hyggeligt. altså ikke Angry Video Game Nerd, men det andet Whipsay eller noget, men det var meget hyggeligt spil. Det mindede lidt om Kirby. Breath of the Wild, det kender I alle nok. Ni No Kuni, det første. Yoshi Crafted World, Xenoblade Chronicles 2. Jeg tror, jeg bliver nødt til at genspille det. Jeg skal anmelde det jo. Jeg glæder mig faktisk til at genspille det. Kirby Stylize, men det når ikke op på højde med Xenoblade 1. Octopath Traveler, Dragon Quest 11, nok mit absolut yndlings traditionelle RPG-spil, JRPG-spil, altså sådan noget, hvor turn-based RPG, det er nok Dragon Quest 11. Fantastisk oplevelse. Og jeg har aldrig oplevet et spil, der har så meget post-game. Altså, det der sker efter, at rulleteksterne er sket. Altså, spillet er i forvejen for det første 70 timer langt. Undskyld. Med postgame er et spil i sig selv. Jeg tror, jeg brugte 30 timer til 40 timer på postgame. Og det ændrer fuldstændig synet på spillet, hvis du klarer postgame. Please spil Dragon Quest 11, og please fortsæt efter spillet er slut. Det er det hele værd. Jeg har aldrig oplevet et spil, der har så fantastisk en payoff, hvis man klarer spillet 100%. Jack skriver, du har bare at sige masterpiece, når du når til Smash. Smash, jeg har så meget respekt for den her serie, det er helt vildt. Noget, man aldrig kommer til at opleve igen, tror jeg nogensinde. Det er en celebration af alle spilserier, der findes, både uden for Nintendos verden. Jeg spiller det ikke særlig meget, og jeg er ikke særlig meget til kampspil. Jeg ved godt, nogen ikke, hvad man kalder det for kampspil, men hold nu kæft, hvor jeg elsker det. På mange fronter. Altså, det er mere tanken om, at det findes, der gør, at jeg elsker det. Puyo Puyo Tetris, godt spil. Ace Attorney, jeg har ikke fået spillet særlig meget, men jeg bliver nødt til at købe det fysisk. Jeg har set, man kan få det fysisk. SteamWorld Heist, godt. Reef, jeg aner ikke, hvorfor jeg købte det, der også et tilbud. Super Meat Boy, ja, fint nok. Det er Adventure Pals, meget mærkeligt spil, jeg aner ikke helt, hvorfor jeg købte det. Oceanhorn, lidt en Wind Waker rip-off på nogle fronter. Fint nok spil, ikke noget, I behøver at købe. The Bridge, billigt tilbud. Jeg har ikke rigtig spillet det. Amsatsuna. Egentlig også et okay spil. Jeg ved, mange elsker det. Jeg ved, Jakob elsker det rigtig, rigtig meget. Men jeg har ikke fået spillet det så meget. Mutant spillet. Collection. Billige penge. Night in the Woods. Fantastisk spil. Det er en af de mere story-heavy spil, jeg har spillet, som jeg virkelig elskede. Meget unik stemning. Starten rammer mig virkelig. Altså, du bliver ramt fra starten af. Virkelig godt spil. Smash har en god singleplayer. Ja, det er rigtig nok. Jeg spillede også singleplayer-delen. Jeg er stolt af dig, du har tilgivet for at sige, Crash stinker. Hyper Light Drifter Special Edition. Jeg har tit overvejet at købe Collector-udgaven, men jeg var ikke den største fan af spillet, så jeg ikke rigtig kunne retfærdiggøre det. Guacamole. Fint nok spil, men ikke mit yndlings Metroidvania overhovedet. Fox in the Forest. Fint nok. Final Fantasy 7. Det måtte man have, nu det kom til Nintendo Switch. Jeg har ikke spillet det. Enter the Gungeon. Fint nok. Shadow of Light. Ikke spillet særlig meget. Det originale Super Mario Bros. Spil. Fint. Eller, fint. Genial klassiker. Jeg kan ikke engang rigtig huske det der spil, men jeg har gennemført det. Det var meget kort.
Mommy Demaster. Jeg tror faktisk, det er Way Forward, der har lavet det her. Kan det passe? Sådan lidt vildt, at det her spil, der er et licensspil, er godt. Street Fighter, Undertale, Wargroove, Yoko's Island Express, Juno, Yooka-Laylee. Det når ikke Banjo-Kazooie til sokkerholderne. Men den passer på lærer godt. Ildew 2, også fint nok. Bioshock 2, fantastisk. Bioshock 1, fantastisk. Og Bioshock Infinity, mesterværk. Elsker det. Akalos, fantastisk spil. Jeg vil faktisk anbefale at spille det her spil. Havde en meget hyggelig oplevelse med det. Axiom Verge 1. Hold nu op, det var et fantastisk spil. Jeg aner ikke, hvorfor jeg ikke har købt 2'eren endnu. Og Mark har talt meget pænt om 2'eren, så jeg kan egentlig meget godt lide Marks vurdering at spille nogle gange. Eller, ja, for det meste, undtagen med Age of Calamity. Men jeg er meget interesseret i at spille Axiom Verge 2. Blaster Master Zero og Blaster Master Zero 2, spil den. Fantastiske spil. Virkelig, virkelig gode spil. Bloodstained, Curse of the Moon, genial. Cave Story, elsker det. Et af mit yndlingsindiespil også. Mega Man 11, jeg er den største Mega Man fan, men fint. Mega Man Collection og Collection 2. Monster Boy, godt spil. Old Boy, smuk pixelgrafik. Vil virkelig gerne have collector-udgaven, fordi der er sådan en meget, meget flot collector-udgave, men jeg kan ikke finde den nogen steder. Mange skriver ind på eShop nu, Daniel. Axiom Verge 2 er utrolig. Ja. Kan man få det fysisk? Jeg vil virkelig gerne have det fysisk. Jeg tror, Limited Run har lavet det fysisk. Jeg har sat det under wishlist. Og Mark, nu har du fået mig til at få lyst til at købe det. Jeg køber det i morgen. Nu bliver jeg nødt til at prøve det. SteamWorld Dig 1, SteamWorld Dig 2. Så fantastisk at spille SteamWorld Dig 2. Please come in SteamWorld Dig 3. The Messenger. Hvis I ikke har spillet The Messenger, please folkens, gør det. Det er så genialt et spil, og jeg kan slet ikke vente til Ocean Star, eller Star Ocean, eller Ocean of Sea. Det er det spil, der kommer til december. Det er jo der var i den sidste Indie Direct, som det første spil. Det er skaberne bag The Messenger, som der har udviklet det spil, og det skulle foregå i samme verden, men have en helt... Altså, det andet er jo i kommende JRPG. Det her, det er jo et... Ninja Gaiden / Metroidvania spil, så det er to forskellige genrer, men det er fedt, det foregår i samme verden. The Messenger er så genial. Mange skriver, ja, Limited Run lavede en release, pis. Missede det selv desværre, ja, åh, for helvede. Og jeg kunne godt forestille mig, hvis man skal have det på eBay, så går det til sindssyge priser, hvis man overhovedet kan finde det. Timespinner. Et rigtig godt Metroidvania, faktisk. Der sådan hopper rundt i tiden. Vil jeg anbefale det. Wonderboy. Godt spil. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det her. James. Rigtig, rigtig godt spil. Hvad anbefaler jeg at spille det? Et spil, folk ikke snakker om. Men heller ikke noget. I kommer heller ikke til at gå derfra og tænke, at det var noget spis. Sådan en ny oplevelse. Men det var godt. SteamWorld Quest. Godt spil, men ikke lige så godt som SteamWorld Dig-serien. Så fik jeg ved af det her spil, som jeg kan finde udtale. Dansk produceret. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Meget fint spil egentlig. Golf Story, klassiker. Eller jeg ved ikke, om man kan kalde det for en klassiker, men det er et spil, alle burde spille. Hvis du har en Switch, så køb det her spil. Crash Bandicoot, Insane Trilogy. Fint nok. The Gardens Between. Fantastisk, lille, hyggeligt indie-spil. Jeg anbefaler det. Meget sød historie. Så Jack skriver, jeg tror nok, vores pengepunkt kommer til at brænde, hvis vi køber alle de spil, du anbefaler på samme dag. Undskyld min hække. Ja, der er mange spil. Der er sikkert også mange, jeg burde have. Chante, altså nu kommer man lidt sindssygt hot take måske, fordi jeg ved, mange elsker den serie, men jeg synes faktisk ikke, Chante-serien er særlig god. Jeg synes, hvis du har spillet et spil, så har du spillet dem alle. Jeg synes ikke, de udvikler sig særlig meget. Jeg synes ikke, de er de bedste med Metroidvania-spil. Blossom Tales. Et af de bedre, Legend of Zelda Link to the Past, 20 stjålet spil. Det minder meget om Zelda, men det er et rigtig, rigtig godt spil. Jeg glæder mig meget, meget til at spille 2'eren, som der kommer her senere i år. Velkommen til, Albert. Hvad sagde sådan? Er du live nu? Ja, jeg er live hver lørdag nat her for det sidste. Det havde jeg helt glemt. Hyggeligt, du lige kigger forbi, Albert. Elliot Quest. Jeg ved ikke, billige penge. Evergate, den købte jeg efter en
Indie World, hvor jeg tænkte så godt ud. Jeg mindes, jeg synes, det var lidt kedeligt. Sparklight, et spil, jeg har set, man også kan få fysisk overvejelse at købe det. Det er jo egentlig et meget godt spil. Angel Island, super hyggeligt spil også. Meget hyggeligt, flot grafik. Men ja. Jack and Skrull True. Var det til Sanchez, eller hvad det hedder? Billige penge fik jeg det her spil til. Mega Man X, jeg er ikke til Mega Man, desværre. Og Short Hike. Hvis I ikke har spillet Short Hike, køb det. Det er meget, meget billigt og meget, meget godt. Fantastisk lille indie-spil, som kan klares på en time. Cat Quest. Ja. Under Hero. Lidt Paper Mario-agtigt. Bare ikke. Langt fra lige så godt. Albert skriver, det skal siges, at jeg skal tage... Det skal siges, at, at alt, jeg siger, skal tages med grænsalten. Åh, ja, okay. Jeg poster meget på Nintendo Talk. Goblin Sword. Meget billige penge. Fint nok spil. Resident Evil 5. Godt spil. Det her spil købte jeg, fordi jeg fik det anbefalet af Mark, eller ikke Mark, Mike fra The Angry Video Game Nerd, ham der Mike, der laver ting ved siden af. Han anbefalede det her spil, fordi hans Svend havde udviklet det her spil, eller lavet det. Hvor stort er dit SD-kort? Du har godt nok mange spil. Jeg tror, det er kun på 520 gigabyte. Ja, 520 jeg har. Og de er alle sammen installeret på, men mange af dem er også fysisk. Jeg ved også godt, der er nogle digitalt, men ja. Bloodstained Curse of the Moon 2. Jeg overvejer så meget at købe det her spil fysisk inde på Limited Run. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men Coolshop sælger det her spil fra Limited Run i Collector-udgaven. Og den er lavet ligesom en gammel NES-æske. Og den ser så fucking fed ud. Problemet er bare, at jeg synes ikke Curse of the Moon 2 var lige så godt som Curse of the Moon 1. Og de sælger spillet for omkring 899 kroner. Jeg synes, det er mange penge. Og ja, jeg kan ikke retfærdiggøre den pris, må jeg indrømme. Men det kribler mine fingre, og den er hele tiden på lager. Jeg ved ikke, om jeg ender med at gøre det. Hvis jeg ender med at få skattepenge tilbage fra skat i næste til april, eller hvornår det er, man får penge tilbage, så kan det godt være, at jeg overvejer at købe det. Albert skrev, du missede det, jeg skrev med green screen. Ellers giver min kramsalt besked ikke min... Nå! Hvad skriver du der? Jeg kommer altså snart forbi og hjælper dig med din green screen. Det må du meget gerne, Albert. Jeg skal faktisk ses med Salih i anden uge af marts, tror jeg det var. Det kan faktisk være, at du, hvis du har lyst til at join, så kan vi alle tre være sammen. Så kan I komme hjem til mig, hvis jeg har lyst. Max skriver, apropos puzzlespil, du bør virkelig kigge på Puzzle Quest Challenge of the Warlords. Jeg tager lige... Nej, jeg kan ikke engang tage et billede af det. Kan du ikke sende det til mig over Messenger, Mark, navnet på det der spil? Fordi jeg har faktisk godt hørt, du har snakket om det. Jeg glemmer navnet på det. Og alle de her beskeder, de forsvinder, når jeg er færdig med at streame. Så hvis du gider sende det over Messenger til mig, så vil jeg tjekke det ud. Jeg vil faktisk meget gerne spille det. Muhammed skriver, det hedder Grand Salt. Nå ja. Katana Zero, fantastisk spil. Meget, meget unik stemning, der er i det spil. Ori, ja. Rogue Legacy, og så godt et spil. Please køb det. Jeg har også overvejet at købe det på Limited Run, men det koster også en del penge, så jeg kan ikke helt retfærdigt gøre det. Super Mario 3D World All-Star. Ja, det skulle man jo have, ikke? Fantastisk spil. Jeg ville ønske, at I havde gjort lidt mere, men ja. Ukulele The Impossible Lair, så godt et spil i forhold til det første. Minder meget om Donkey Kong Country. Tropical Freeze, Shovel Knight. Også et af mine yndlings indie-spil. Især, hvor man er Spectre, den der manden med len. Paper Mario. Det var Gami King. Fint spil, men det kommer ikke på højde med klassikerne. Xenoblade 1. Mit yndlingsspil of all time. New Super Mario Bros. Deluxe. Zelda Link's Awakening. Luigi's Mansion 3. Sushi Striker. Faktisk meget godt spil. Jeg vil lige... Styringen gjorde sådan, at jeg ikke helt kunne connecte med det. Men det er så billigt. Man kan få det billigt fysisk, så jeg vil faktisk sige, hvis I kan overleve styringen, så er det faktisk et meget godt spil. Animal Crossing. Jeg er nok den, der ejer Animal Crossing, der har spillet mindst Animal Crossing. Og jeg ville så gerne kunne lide det. Og jeg kan egentlig også godt lide det, men jeg ender bare altid med at stoppe med at spille det, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror bare, at det ikke klikker for mig. Og jeg har lyst til, når folk snakker om den her serie, at spille det. Jeg kan godt lide tanken om at kunne lide det.
Det er meget mærkeligt. Bloodstained 1, Ritual of the Night. Så godt et spil. Køb det. Det er, jeg tror, hvis I har en PlayStation eller Xbox, så køb det nok heller der. De er en del bedre. Når vi nu er nede til bunden, så har vi Donkey Kong Tropical Freeze. Fantastisk spil. New Super Lucky's Tale. Super godt spil. Rayman Legends. Også godt spil. Odyssey. Hvad er der ikke? Altså, genialt spil. Torn of the Golden Country. Køb det. Og Ease 8. Så nåede vi til bunds. Rogue Legacy er virkelig godt. Det er du ret i. Det er virkelig, virkelig et godt spil. Nå, hvor kom vi fra? Nå jo, Plasviana. Åh, gud. Ja, undskyld den lille... pause, der kom.